Sådan en dreng som dig får meget fysiker, ikke? Gider du godt holde op? Men så nåede du så at knippe hende først, eller? Hold nu op. Fordi du har knippet alle de andre piger i byen, ikke? Og hende her, hende ville du også gerne have fat i. Men hun vil ikke. Hun spiller op hele aften, men hun vil ikke. Det er kraftedeme også irriterende, så det er derfor, du bliver vred, ikke? Jeg var sammen med en fyr den aften. Jeg er bøsse for helvede. Er du så tilfreds? Negativ ID på bilen. Jamen, hej, hvor det går herinde. Klokken er 21:45. Afhøringen er slut. Vi er færdige, du kan godt gå. Jeg undskylder ulejligheden. Du ser bare sviner mig til. Og så undskylder du ulejligheden. Det er mit arbejde.